Der leger en slip til mig. Stor fisk, som ikke gør heller, ikke? Nå, okay. Det er fandme med sådan, man lægger sne i stedet på resten, så de står af der. Her er der stemningen og fest. Er det ikke det? Det hygger os. Det er nemlig meget godt. Det havde vi ikke været, det havde vi ikke tirsdag morgen. Jamen, hvad der startede for en time siden med en enkelt fyraftensøl, man kan lige se måske solen over derovre. Der stod derovre. Jamen, det har jo faktisk udviklet sig til det rene kaos. Jeg ved ikke, hvor mange der har styr på mad. Okay, nu kommer Lars med stromom og flødeskum og hvad ved jeg. Og så er det kommet tilbage der om mandagen. Så kanon. Altså virkelig en af de hyggeligere dage i dag. Lige pludselig, så er alle her jo bare, vi er dem der ikke er her, dem har vi hentet. Så ja, en af de der ting, som er det, som vores aktiviteter i klubben er kendt for, det er jo netop, at vi hygger os. Virkelig hygger os. Vi har grinens vej, så hvis ikke man er ondt i mavemusklerne eller lårmusklerne af at gå på ski, så har vi fået der at klappe os selv på låren og holde os selv på maven af grin. Eksempel, så kan jeg sige, at hernede bagved har Maiken og Christina lavet en snemand, og vi er alle sammen enige om, at hvis vi giver dem 20 minutter i solarie, så ligner det Michael Daugaard til forveksling. I hvert fald hvis vi samtidig Maiken hun sætter lige over rå herovre et eller andet sted, det er hende der kreatør. Hvis vi samtidig sætter ild i hovedet af ham og slukker det med en stegepande, så er vi så tæt på Michael Daugaard, som vi kan komme. Så står Michael Spik i øvrigt, jeg var fuldstændig færdig. Er det Michael Spik? Snak om det. Ja, hvad sker der? Jeg siger, de smukker her, så den her. Okay, de synes, det er skide sjovt. Ja, men skål. Ej, men det skal også. Så er det ekstra godt. Det er Bo, han hylder alt muligt, når han skal drikke sig et lille glas. Ja, det er lige den snål. Du skulle gå op sin der. Jeg lige hører ham, den lasagne der millioner, jo. Dufter af madlov, det er færdigt. Det er været de sidste par timer. Ja, hvis vi skulle spise klokken 5, så gør det ikke kunne noget, jo. Jeg har stået simpelthen varme. Og nu har jeg gjort med os andre, så vi simpelthen tændt helt af. Men når det er brændende, så synes man, det er sjovt. Så vil I have det igen. Jeg kan godt have en ny en, der går. Det sagde hun også i går. Ja. Så er jeg bare nødt til at sige, det kan desværre ikke hos. Jo, hun sagde, luk luften ud af hende og vend vrangen ud i. Du skal ikke vide, det patter der får. Jeg er ikke med i den. Ja. Kan man få en hand? Ja da. Du kan få lige, hvad du har lyst til. Der er en halv her. Så du popcorn. Nej, sådan der, mand. Ja, man bliver jo snart ikke sjovere. Det kan jeg love. Jeg lover, det bliver snart ikke sjovere. Jeg holder op med at filme om 5 minutter. Charge the battle attack, står der nu på min skærm, så... Ja, som I kan se, sidst jeg filmede, så var solen i klokken et eller andet, lige omkring der. Nu er den et eller andet sted. Eskimo, det er så koldt, selv Eskimoerne er kommet. Lars han har været over og hente noget stromrom og noget kakao og noget flødeskum. Det er kæmpe succes. Kæmpe succes. Folk de tror der er fest her, men lige om lidt så smiger dem alle sammen helvede til. Og Nelle, hun står der. Maiken, det var det jeg ville sige. Hun sidder der, hun tror hun slipper for at lave aftensmad. Så er der en masse af vores, der står samlet her. Nogen kører ned foran. Der var nogen der, Bjarne og Stym og Brian, og der var Annette, Lars og Anders og Ole og Joey. Joey vil vist prøve at gøre et forsøg på igen med snowboard i dag. Ja, men som I kan se på videoen, og især jer som er her, som ser den, når I kommer hjem,
kanon dag. Bortset fra, at det er sgu lidt slås ice-agtigt at stå på det her. Men der er masser af sne nu. Det tør, og det tør meget hurtigt. Hvis jeg engang kommer lige til at kan filme søerne hernede, kan I se, hvor meget der er svundet, siden jeg filmede første dag på isen på de søer der. Men alt er rigtig, rigtig fint. Vi sluttede af med at filme i går, hvor at, vi nok må indrømme, at der var nogen, der var lidt mere end selskabelig overrisle. For ikke at sige pishamrende stangstive. Nu nævner jeg selvfølgelig som sædvanligt ingen navn, udover måske lige en enkelt som Bjarne og Maiken, som nok var dem. Altså Daugård er jo, som han er, uanset om han er fuld eller ej, så ham var vi selvfølgelig over med. Men de andre to der, som leder for alkoholtruppen, det var fandme noget syn på Gud, og det må vi indrømme. Så sådan det. Vi filmer videre senere. Så kommer Laura alene, og så kommer Frederik med Emma på slæb. Det var sejt, det bremset det der, Laura.